Jobs bog, kapitel 3. Derefter oplod Job sin mund og forbandede sin dag. Og Job tog til ord og sagde, bort med den dag, jeg fødtes, den nat, der sagde, se en dreng. Denne dag, hvor det mørke Guds dag oppe spørger, ej om den, over den stråle, ej lyset frem. Mulm og mørke løse den ind, tåge lægger sig over den, for mørkelse skærme den, skræmme den. Mørket tag den nat, der hører ej hjemme blandt årets dage, den kommer ikke i månedernes tal. Ja, den nat, hvor det gold, der lyder ej jubel i den. De, der besværger dage, forbande den, de har lært at hisse Leviathan. Den morgenstjerner for mørkes, den spige forgæves på lys, den skue ej morgenrødens øjenlåg, fordi den ej lukkede mig mod af livet større og skjulte kvide for mit blik. Vi døde jeg ikke i moders liv, eller udåndet straks efter moders skød. Hvorfor var der knæ til at tage imod mig? Hvorfor var der bryster at die? Så havde jeg nu ligget og hvilet, som havde jeg slumret i fred. Blandt konger og jordens styrere, der byggede sine gravpaladser. Blandt fyrster rige på guld, som fyldte deres huse med sølv. Eller var jeg dog som et nedgravet foster som børn, der ikke fik lyset at se. Der larmer de gudløse ikke mere, der hviler de trætte ud. Alle de fangne har ro, de hører ej fodens ryst. Små og store er lige der, og trællen fri for sin herre. Vi giver Gud de lidende lys, de bitter sørgende liv. Dem, som bier forgæves på døden, graver derefter som efter skatte. Som glæder sig til en stenhøj, jubler, når de finder deres grav. En mand, hvis vej er skjul, hvem Gud har stængt inde. Til suk er blevet mit daglige brød. Mine vedråb strømmer som vand. Til hvad jeg gruer for, rammer mig. Hvad jeg bæver for, kommer over mig. Knap har jeg fred, og knap har jeg ro. Knap har jeg hvile, så kommer uro. Slut på kapitel 3. Og her kan Job så ikke mere. Han falder for den tunge, tunge lod af fristelse og ja, på en måde undertrykkelse og hårdhed, som rammer ham. Satan har godt tag i ham nu. Han har mistet alt. Men da sit helbred og sin hustru, der fortvivler, han er meget ensom og alene og føler sig forladt og kan ikke holde smerten ud mere. Så han forbander den dag, han blev født. Han forbander, at lyset overhovedet kom over ham. At han åbnede sine øjne, at der var nogen, der tog imod ham og gav ham mælk. At han overhovedet kom til det her liv. Og han sammenligner sin død med de børn, der aldrig fik lyset at se. Modsat de mennesker, der har fået lov at leve og bygge paladser og få enorm succes. Han vil bare gerne have slumret i fred. Han vil gerne have været et nedgravet foster. Han vil bare gerne have været sluppet for at høre alle de udløse ord og alle de smerter, der nu er over ham og han har omkring sig. Og til sidst slutter han med at sige, at han gruer for, at alt hvad han gruer for, altså er bange for, det rammer ham. Alt hvad han bæver for, kommer over ham. Og knap har han fred. Knap har han ro og hvile, så kommer der uro. Så han har mistet selv den psykologiske ro, den sociale ro, den åndelige ro. Der er enorm massiv uro og smerte og prøvelser, som simpelthen bare er enormt, enormt store og alt for grælle for ham. Og det helt smukke i det her kapitel for mig, det er det genkendelige, at når vi falder i sådan et mørkt hul i livet, hvordan vi bare ønsker, at vi aldrig havde set det her liv, og aldrig havde været her og mærket smerten. Jeg vil tro, mange mennesker har været i sådan en situation, har i hvert fald nogle gange måtte ønske, at de aldrig var blevet født. På grund af, at vi ikke ønsker de her enorme, ulidelige prøvelser, når vi ser, at andre har det nemt, og ligesom aldrig kommer ud for noget, der er så rystende. Og noget andet i det her er også, at han stusser lidt over, at hver gang han er angst eller urolig for noget, så er det som om, han tiltrækker det. Det kommer til ham og over ham. Så det er som om, at den her Satan, han læser hans tanker og mærker hans uro og de signaler af negativitet, han sender. Og dermed rammer ham med præcis det, han er bange for, eller er urolig for, eller på en måde gerne vil undgå.
Så Job er nu i en forfærdelig tilstand af svaghed, og hans kræfter er sluppet op, og han har ikke så meget bønder til overs, han har bare ønsker om at dø. Jeg bemærker, at han ikke forbander Gud på noget tidspunkt, og jeg bemærker, at han blot gerne vil udfries fra livet, og ikke ønsker, at han havde levet, men vender ikke sin vrede mod den Herre og Gud, han tilbeder og mener er bag alting. Og det er også meget dybt psykologisk, at hans hengivenhed til Gud er enormt, enormt dyb og rodfæstet, så at den her onde satan og mørke sjæl ikke har kunnet ryste ham til at vende sig mod Guds visdom og tillid til ham. Men han ville ikke have levet. Han ønskede bare, at alting var sluttet, før alt det her skete.